Jo, alle sammen, der her, hun her, og i dag så vil jeg gerne lave video-respons til Spilministeriets V-log nummer 16, hvor, de kan komme med, hvor vi kan komme med forslag til, hvad for nogle spil, man kunne, de kunne lave til deres Let's Play. Og der er to spil, som jeg synes, I bør prøve, som både er korte faktisk og rigtig gode. Det ene, det er Blinks The Time Sweeper, som er en Xbox-only spil, desværre, men i hvert fald et rigtig fed game-mechanic, der er i spillet. Det er en platformspil, hvor man kan spole frem, tilbage og stoppe i tiden. Og den måde, den bliver håndteret på, den er rigtig fed. Og jeg kan godt lide den game mechanics, der bliver præsenteret i spillet, og den måde grafikken, den håndterer det på faktisk. Det er rigtig fed at se. Det er ikke ligesom Prince of Persia, hvor man skal være akrobat og flyve frem og tilbage eller sådan noget der. Det skal man ikke. Det er en platformspil i stil med Mario Sunshine, måske lidt, en lidt mere måske mørk, environment. Og det synes jeg, I burde prøve i hvert fald, og den er også rimelig kort at spille, og den er også rimelig sjov at spille sådan, bare for sjov. Den er i hvert fald Let's Play værdig i hvert fald, og jeg synes, I burde prøve den. En anden spil, I burde prøve, som jeg synes også er Let's Play værdig, det er Dust An Elysian Tale. Den er også rimelig kort. Og stemmeskuespillet, den er perfekt, den er genial. Og den måde, karaktererne bliver præsenteret på, og den måde, historien udspiller sig på. Og game mechanics, den er typisk hack and slash spil med lidt RPG-elementer i, fordi man skal level op, og så kan man få mere af attack og defense osv. Men den måde, spillet udspiller sig på, og den måde, de ligesom spiller sammen, den er rigtig god. Grafikken, den er også rigtig god. Selvfølgelig så kan man diskutere om, hvordan grafikken den er, som jeg også har snakket omkring. Men i hvert fald et rigtig godt spil, man ligesom kan spille rimelig hurtigt. Så ja, de to spil burde vi prøve i hvert fald. Så lad mig komme med en kommentar til generelt spilanmeldelser. Ikke kun jer, men også generelt alle spilanmeldelser, som bliver lavet. Fordi jeg har lagt mærke til, at mange spilanmeldere, de tænker på, hvor realistisk spillet er. Og det synes jeg er synd faktisk at se et spil på den måde. Fordi at når man ser på et spil, så synes jeg, at man burde prøve at se det mere på et niveau, hvor at man sammenligner det med standarden af alle spil. For eksempel, så har jeg lagt mærke til, at ligesom Jan faktisk også snakker om, at alle zombiespil, de får ikke 10 ud af 10, men Last of Us, den fik 10 ud af 10, rigtig mange anmeldere, fordi at det er en god historie, og bla bla bla, og som jeg også har snakket omkring. Og også fordi de siger, at den er realistisk, og jeg synes, det er en dårlig grund at sige, at bare fordi den er realistisk, så skal den være en karakter opad. Fordi at der er rigtig mange spil, som jeg har prøvet, som ikke har mennesker at gøre, som ikke har, ja, som ikke er realistiske, men alligevel er rigtig gode. Spil som for eksempel Dust An Elysian Tale, Blinks, Sly Cooper-serien, der er også nogle andre, jeg ikke kan huske, men jo, og så www, og så Thomas Was Alone, de er også rigtig gode spil, som ikke er realistiske som sådan. Og det synes jeg er synd. Og jeg synes, man burde give en chance. I hvert fald sådan nogle spil der. Så. Og en anden ting, jeg tænkte på, det er også mere, og jeg synes, man burde prøve at give en standard for, hvad for nogle spil, man kan lave en stand, men netop lave en standard for, hvad for nogle spil, der findes. Altså, jeg har lagt mærke til, at folk, de siger, at Last of Us, det er sådan en over the peak, det er over the top, og det er en helt sindssyg spil, og den er helt genial, og sådan noget der, og det er helt i top, og sådan noget der, og det synes jeg er synd, fordi der er rigtig mange andre spil, som zombiespil, som er lige så gode som den. Og man kunne godt tænke det sådan, som at, måske er en god i 2013. Den er god, måske, den har været måske en af de bedste spil i 2013, og det synes jeg måske også er fint nok som sådan, men jeg synes ikke, man burde give den 10 ud af 10, fordi at der er rigtig mange spil, som, har den her 10 ud af 10 potentiale. Og lad mig komme med en bedre eksempel på det. Hvis vi tænker på et spil, som i den kategori, der er så altså zombiespil, zombie horror, ikke horror survival, bare zombiespil generelt, jamen, så er der for eksempel The Walking Dead-serien. Det var et spil, som jeg synes var rigtig godt at spille.
som jeg synes ikke burde være standarden faktisk, fordi at det er også et alt for godt spil til at kunne være en standard. Men det er i hvert fald overstandardspillet, og derfor så synes jeg måske, man skulle give den for eksempel 8 ud af 10 eller sådan noget i den stil der. Jeg kan ikke helt komme med et eksempel på, hvad for en zombiespil, der vil være fedt. Fordi at spil for eksempel Left 4 Dead 2, det har en god historie. Og, eller typ, sådan en rimelig fin historie, og det er en rimelig god shooterspil mod zombier og sådan noget der. Og jeg ved ikke, om det skulle være standarden. Og selvfølgelig kan man diskutere i tusind år omkring, hvad der skulle være standarden i form for zombiespil. Og så er det jo andre genre, som man også skal lave en standard for. Og derfor så synes jeg, at man må prøve at arbejde sig hen af at lave en standard. Det er måske svært. Det er jeg godt klar over. Det er ekstremt svært. Men jeg synes, man burde prøve det, fordi ellers ender det med netop, at spil som Last of Us får 10 ud af 10, som måske i virkeligheden har fortjent at bare få 9 ud af 10, fordi at, og nu lyder det måske ekstremt kritisk det her, men det er det slet ikke. Det er bare mere for at undgå at overhype forskellige spil, som Jan også kommer ind på. Og det synes jeg, man burde prøve i hvert fald at gøre det på den måde. Og så lave en standard for, hvad for nogle spil, der er netop i standarden inden for den genre der. Og det ender netop med, at spil for eksempel som Sly Cooper-serien, Blinks og Dust and Elysian Tale, de bliver undervurderet. De bliver alt for meget undervurderet, fordi at de har virkelig stor potentiale, de har virkelig god game mechanics, og de er rigtig fede at spille. Men bare fordi der findes spil som Tomb Raider, fordi der findes John Charlotte, der findes Prince of Persia serien der. Det synes jeg altså er synd, at det er at give dem alt for høje karakterer, fordi der findes også spil, som er lige så gode som dem. Måske grafikmæssigt, men den er i hvert fald standardværdig i hvert fald. De har brug for at ligesom blive anerkendt som et godt spil. Så ja, man kunne for eksempel også sige Resident Evil, det er også en rigtig god spil, som jeg ved ikke, om det skulle være standarden, men også et godt spil, man kunne ligesom tage op, som måske kunne være lige over standarden, for eksempel. Ja, men det er bare lidt hurtig tankegang, jeg havde. Jeg vil helst ikke forstyrre jer noget mere, men jeg håber, I kunne bruge forslagene til noget, og tak fordi I gad at høre på mig, så vi ses den næste gang. Peace!